Hej. Hvad det kan det være? Jeg kan mere vand. Vandflasker. De store nu. De store eller de små? Ja, uanset hvad det er. Ja. Det er fordi, der er lidt leveringsproblemer. Derindefra. Det står herhen på skiltet også. Det har jeg læst. Ja, og det er ganske enkelt derfor. Og hvornår er det så, der kommer, fordi... Jamen, altså, hvis nu jeg vidste det, ikke? Nej, det har jeg ikke... Så var jeg nok ikke her. Var du kær, eller hvad? Jeg forstår ikke, hvad skal du have? Hvad kunne du tænke dig? Det er ligesom dem her, ikke også? Uden gas, eller uden skal være... Ja, helt almindelig. Mild vand, det plejer at stå her. Ja, men altså, jeg har dem i små op i køleskabet. Jamen, det er ikke det, hun skal have. Hun skal have dem store nu. Nej. Tak for hjælpen alligevel. Det er ikke din skyld, nøj. Det er deres skyld, jo.
jeg skal kigge. Gayna. Urut. Onun bakma. Urup bunu da. Hadi falanız. Nu mai filma, mă, nu mai filma, tu nu înțelegi, odată! Dată. Eu, odată mor, să te poți să vezi, tu nu mor, să te poți să vezi, tu făcut video pe tine, să-l post. Ah, dacă da. Mor, nu? Da. Aoleu. Mă mare, nu știu cum se cheamă aici. Grasă, parcă-s vacă. Nu, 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 nu